til det. Det bliver ikke kamp, det bliver elementer. Og så er det faktisk en reaktion der, Johan Elmanders første sæsonmål. Han får lige prikket den udenom spilleren, som løber frem i ham, og så har vi udligningen. Ja, jeg sagde 31 meter var langt udefra, men han gør altså afstanden kortere. Og det der, det er tæt på at være smart. Og det er i hvert fald rigtig godt sparket ind af en Elmander, som ellers har været fuldstændig anonym. Men